Jørgen gik rigtig meget op i at eksperimentere. Han eksperimenterede med rigtig mange forskellige ting og arbejdede med mange forskellige kunstarter. Og han mente også, at man skulle bruge fantasien, når det var, man så på kunsten. Man kan bruge kunst som et talerør. Det vil sige, når man får et svært spørgsmål, det kan være svært at svare på. Hvordan skal en god skole egentlig være? Jamen, ved hjælp af kunsten, der har man så mulighed for faktisk at sætte ord på nogle af de her ting, som kan være rigtig svært ellers at formulere. Vi har, tror jeg, cirka 100 billeder i postkortformat af billeder fra museets samling. Og ved billedet bliver de så stillet et spørgsmål, hvor de skal svare på, hvornår det er sjovt at gå i skole, og hvordan skal en god lærer være, hvordan skal udearealerne på skolens område være, og hvornår har det godt med de andre elever på skolen. Mit navn er Mette Hanghøj, og jeg er formidlingsinspektør her på Museum Jorn. Og det fortæller lidt, at man skal tage hensyn til folk, også selvom de er forskellige. Og at der skal være et godt fællesskab i klassen. Når man er 28 i klassen, så er der den fordel ved det, at man altid kan finde nogen at være sammen med. Jeg synes, det er sjovt at gå i skole, hvis man er aktiv, og alle er glade. Man har et godt fællesskab, man laver gruppearbejde, og man laver mange ting sammen, som også er til på sådan nogle udflugt og lejerskole og sådan noget. Hvis man er sammen med rigtig mange, og man hygger sig rigtig meget, så bliver man også lidt mere sådan tætte, og man kender dem, og så ved man, hvordan de er, og man ved, hvad man skal for eksempel sige, hvis de er kede af det eller sådan noget. Og så kan man bare lige pludselig at sige, at det var faktisk en god kammerat at være sammen med. Så kan jeg også godt lide, når vi kommer ud af huset, før jeg snakker med hinanden på sådan en tur og sådan noget. Det gør fællesskabet bedre. Så skal det også være stort, og der skal være plads til alle sammen. Jeg synes, det er vigtigt, at man har et stort klasselokale, og man ikke bliver for klemt og sidder alt for tæt, fordi så kan man godt blive sådan lidt... Jeg tror godt, man kan blive sådan lidt... Du kan blive ukoncentreret. Ja, og man bliver heller ikke sådan helt vildt glad af at sidde helt vildt klemt og så trykket. Det er heller ikke så rart. Det skal være stort, og så det må gerne være lidt simpelt, så der ikke er alt for meget ting, og man har de ting, man skal bruge, når man arbejder. For eksempel, at hvis man skal lave computerarbejde, så har man computer. Ja, også bare have et godt udeareal eller sådan noget. Du kan ikke bare, hvis der kun var en fodboldbane, så kan du ikke bare kun vælge at spille fodbold. Du kan vælge, hvad du har lyst til. Du kan vælge alt, hvad du har lyst til. Ja, der er rigtig mange ting at vælge imellem. Så der er næsten altid et andet, man kan give sig til at lave. Det er ikke lige sådan, at bygger det optaget, så kan du bare lave noget andet. Ja. Guld skal symbolisere undervisningen, og så det er det, man så skal bruge til at komme frem i livet med. En god lærer skal være glad og smilende. Og jeg synes, at en god lærer skal være en, der deler ud af sin viden, også glad og smilende. Og så skal den også nogle gange tage børnenes synsvinkel på tingene. Og så skal den være god til at forklare. Altså min hjerne, den kan slet ikke. Nogle gange går der bare sådan en klap ned, hvis det bare er mega kedelige opgaver. Og så kan jeg bare overhovedet ikke lave dem. Så synes jeg, de er mega svære nogle gange. Men når vi lærer dem på en sjov måde, så er det rigtig nemt. Og det er, at man skal acceptere, at der kan være forskellige elever. Fordi at ingen er jo ens. Jeg kan også godt lide, at vi også selv kan få lov at bestemme noget. Og det er også mega kedeligt, når læreren bare sidder og forklarer i 20 minutter. Især hvis man sidder nede hele dagen og ikke laver noget, så kan det godt være hårdt at gå i skole. Og svært at lære noget, hvis man ikke er aktiv nok. Det er godt at turde lave fejl i skolen. Ja, det er godt at lave tur. Og turde lave fejl i skolen.
fordi at han eller hun må godt være lidt kreativ og kunne tænke ud af boksen nogle gange. Og sjov, så det ikke bare bliver så seriøst alt sammen. Og han skal kunne hjælpe eleverne, men samtidig må han også godt være lidt seriøs. Kan man godt snakke med en skoleinspektør? Ja, det kan man sagtens. I hvert fald dem, vi har. Er det rart? Ja. Jeg synes, det er godt, fordi hun er også sådan, vi kender hende nogle gange, så hun vikar, hvis vi har en lærer, der er syg. Og sådan. Skoleinspektøren gør så cirka, bestemmer det halve, og så lærerne, de bestemmer også, altså så er det halve sammen. Hvis jeg skulle give godt råd til politikerne, så ville jeg sige, at de måske skulle tænke lidt mere kreativt og putte noget mere kreativitet ind i timerne. Fordi det gør skoledagen meget sjovere. Hvis for eksempel skoleinspektøren ville have lavet noget om, og så spørge eleverne og dem på skolen, hvad de synes. Eller om de har nogle andre idéer, der kunne, så skolen kunne blive bedre. Jeg vil ikke synes, at en længere skoledag ville gøre det bedre. Det ville måske ligefrem gøre det værre, fordi at vi bliver så trætte hen sidst på dagen, og så kan vi ikke koncentrere os længere, og det er svært at lære noget. Jeg synes, der skal være meget mere kreativitet i timerne. Jeg synes, der skal være plads til alle i den danske folkeskole. Det skal være meget mere fremmedsprog. Jeg synes, der skal være flere korte dage. Der skal være mere bevægelse for eleverne, de lærer mere med bevægelse. Jeg synes, der skal være mere kreativt. Jeg synes, vi skal have en lidt kortere skoledag. Jeg synes, at alle skal have det godt i skolen, og der skal være et godt fællesskab. Jeg synes, det skal være sjovt, mens man lærer. Jeg synes, der skal være et IT-fag. Jeg synes, der skal være mere idræt. Jeg synes, der skal være mere bevægelse. Jeg synes, der skulle være et IT-fag. Jeg synes, vi skal have karakterer helt ned ved de små klasser. Jeg synes, der skal være mere musik. Jeg synes, skolen skal være mere børnevenlig. Jeg synes, der skal være større udearealer. Jeg synes, vi skal have en kantine. Jeg synes, vi skal have en idrætsfagdag. Jeg synes, vi skal have mere spændende væg. Jeg synes, vi skal have mere hjemkundskab. Jeg synes, vi skal have en time, der handler om design. Der er ikke en, der skal betyde mere end de andre fra klassen. Jeg synes, der skal være swimmingpool. Jeg synes, vi skal have flere emneuger. Jeg synes, vi skal have længere fritkvarter. Jeg synes, vi skal have svømning. Sjovere lektiecafé-timer. Jeg synes, der skal være 3 pauser i stedet for 2. Jeg synes, der skal være plads til alle, selvom folk er forskellige.